Kom, starter du ikke? Du er altid bedst til at starte. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der skal vi prøve noget VR. Og Sofie, hun har allerede virtual reality sættet på, yes. Så hun er så klar. To tryk, så forsvinder jeg ind i en anden verden. Yes, og vi skal igennem nogle forskellige spil. Og jeg skal vinde. Ja, fordi vi skal nemlig konkurrere mod hinanden. Oh my god, Alverne, flyt dig ud fra mit space. Det første spil, som vi skal spille, det er Job Simulator, og Sofie, hun er klar lige nu. Ja! Dog! Okay, kan vi lige tage den om? Ja. Kan vi tage den om? Nu er jeg i en store. Jeg har faktisk arbejdet som... Jeg har arbejdet i en isbutik, så det kan jeg bare sagtens finde ud af det her. Så kan jeg lige tage det her, og så putte det i en skraldespand. For det ved jeg, det, der er ikke nogen skraldespand. Hallo, I vil til gerne svej kuglen. Mit soft ice har den. Hvorfor skal det være tysk? Det er fordi... Chips. Chips. Det er fordi hvad? Det er fordi, at... hvordan scanner man? Hvor skal det er man? Fordi hvad? Hvad var det nu? Jamen det er fordi i Forop Sommerland, så kommer der tyskere. Om du arbejder på Forop Sommerland? Nej, det har jeg da gjort. Freezer, hold op. Hvad sker der der? Stop. Hvor er det brød hen? Er der nogen, der kan svare mig, hvor er brødet der? hvor er brødene henne? Hvor er hotdogbrødene henne? Nu er det her brændt. Hej, undskyld. Jeg kan simpelthen ikke lige finde et hotdogbrød, kære ven. Jamen, de sagde, at der var hotdog i fryseren. Og ja, jeg har fundet pølser her. Jeg ved ikke, hvor resten er. Nu ligger jeg den lige på disken. Giver du dine kunder en frosne pølse? Ja, fire frosne pølser lige nu. Hvorfor prøver du ikke at tilberede dem så? Det har jeg gjort, men de brændte sidste gang. Hvad har du brændt dem på? Jamen, hvor jeg havde jo ikke noget brød at putte dem i. Godt, kan du smutte med dig? Hvordan kommer jeg videre? Prøv, jeg ved jo ikke, hvordan jeg skal lave en hotdog til ham. Kom nu, spis. Prøv lige at hjælpe mig lidt her. Nå, buns. Hvor var der ikke nogen, der sagde det? Var der et skilt, hvor der stod buns? Jeg skulle... Ja, måske. Nu har jeg gjort det. Jeg fik min første kunde. Tak. Nu kører vi næste kunde. Hej, hvad kunne du tænke dig? Hun har en træls stemme. Hun beder mig om at skrabe hendes. Det er ikke særlig coronavenligt, det her. Albert, jeg kan mærke, at det snart er din tur, det her. Ja, tak. Nå, jeg slukker butikken nu. Bum! Jeg er helt ondt i nakken nu. Skal jeg sætte dem her i ørerne på dig? Det kan han. Du gjorde det med mig. Du åndede mig lige ind i hovedet. Jeg åndede dig ikke i øret. Jeg sætter den her ind. Nu er det Alberts tur til at være bedre til Job Simulator end mig. Skal hun tage den samme bane, eller...? Open your business. Så er vi klar. Hvorfor skal hun være sådan der? Jeg bippede den ikke ind. Prøv at forestille jer hende, så når jeg er inde og købe noget, så er hun bare sådan total... Ups, jeg bippede den ikke ind, eller nå, vil du have din nye pose? Gud, han læser. Skriv dog den check, tak. Ej, så snakker han i telefon. Ja, det er mit første job. Gider du lade være med at være sådan der? Hun havde aldrig fået et job et eller andet decent sted, eller? Giv mig penge og gå! Yes! Jeg gjorde det meget hurtigere end dig. Let me scan that. Det var en banan. Hvorfor vil den have sukker? Kan jeg finde noget med sukker i? Okay, slap af. Det var åbenbart ikke sukker. Ja, ja, du får en energidrik nu, min ven. Så skal det nok gå godt. Værsgo. Yummy! More! More!
Jamen, jeg har mange energidrik, det er okay. Spildte jeg på gulvet der? Nu får jeg lige en. Åh, det er sådan en energy man. Yo, this place is looking sick. You know what it means? More maximum energy branding. Why don't you bring up that display and we can pump it up a bit? Hvad? Hvad? Det forstår jeg ikke. Jeg rører ved hans briller. Jeg tager dem af og kaster dem nu. Hans hat også. Hvad vil du have mig til? Display? Hvad er det for en display? Det ved jeg godt. Den er så let, den her, hvad er det? Det er sgu ikke noget display. Ah! Yes! Åh, det er det, jeg er. Har du skidt på gulvet? Ej, må jeg godt smadre alting nu? Hvordan slukker jeg det? Det var mig. Sofie var da også sur på dem. Hun kastede nogle ting på dem. Nej, jeg kastede ikke noget på dem. Jeg var bare sur. Skal jeg bare trykke quit? I quit. Nu går vi videre til næste spil, som... I quit. Yes! Jeg har lige fyret mig selv. Der kommer nogle røde mennesker hen mod dig, og dem skal du prøve at dræbe. Åh, jeg er så bange. Mit headset-ting faldt ud. Oh my god! Åh, der fik jeg sgu en kugle gennem hovedet, gør ikke det?